Hej så, og velkommen til den her interview til Naturface Martin. Jeg hedder Vanilla. Jeg hedder Manu. Let's go! Okay, velkommen til den her interview. I dag står vi med Nikolaj. Ja. Og Mine. Ja. Trine Agerholm. Silje. Ja. Jeg hedder Christa. Okay, hvor meget er det afstillet i genbrug? Nej. Okay. Tre. Ikke skid. Ja. Ikke noget. Hvor mange stykker så har du i dit skab som cirka? Ja, okay. Are you kidding me? Det ved jeg da ikke. Skal jeg bare komme med sådan et skud på tasken? 250 stykker tøj. Okay. Er det for meget? Det er ikke for meget, men for meget i hvert fald. Ja. Hvad kan man gøre for ikke at smide så meget tøj ud? Eller man købe så meget? Ja. Undskyld, det bipper vi. Tak. Det her det bliver ikke udsendt ud til min mand, vel? Nej. Godt, fordi han skal ikke vide meget tøj, jeg har. Jeg skal altid have mange tøj. Hvad har jeg? Jeg har gælder det også sko. Ja. Jeg har 10 på sådan noget Adidas sko. Og så har jeg de der campus og de der, ikke? Dem har jeg nok 10 par i. Sådan nogle der. Hvad kan man gøre for ikke at smide så meget tøj ud? Altså, vi har noget tøj, som der ikke kunne passe. Så det klipper vi over, og så bruger vi min mor til knude. Okay. Jamen, jeg køber det meste af mit tøj i genbrug, og så har jeg lidt en byttebank med mine veninder. Så hvis vi har noget hængende inde i skabet, som vi ikke har brugt i 2 år, så mødes vi en aften og hygger med lidt god mad. Og får et øl, og så bytter vi tøj med hinanden, og så får et nyt liv. Og hvis der er noget af det, der bliver slidt eller går i stykker, så er det sådan der. Okay. Jeg har lige afleveret, altså jeg har lige fået min mor boende, fordi min mor er blevet gammel og slået sig og sådan noget ting. Og hun har for meget tøj, synes jeg. Og så siger jeg, ikke? Men vi har lige taget 8 sække af hendes tøj, og dem har jeg faktisk givet til Gunnar. Fordi at Gunnar har arbejdet meget med Ukraine. Og så er der en masse damer ude i Janderup, hvor de mødes, dem der er heroppe i Danmark. Der går de til dansk ud, og så har de fået alle de der 8 poser tøj af de der damer. Det var det for det interview. Let's go!